Jeg vil gerne se lidt mere gymnastik, tak, efter al den her ventetid. Og hun er altså også fra Ukraine, hende her, Olga Shcherbatyuk, kvalificerede sig til finalen i bum som nummer 6. Starter med et svært gymnastisk spring. Ui. Ja, så var hun ude af den konkurrence. Jeg vil sige, det er altså også svært, når man har stået og ventet så lang tid på en karakter. Det kan hun har jo skulle stå og være simpelthen klar hele tiden. Ja, fordi hun kan jo ikke minutter, det. To. Hun kan jo ikke bare sætte sig ned og... Nej. Det koster jo altså 0,8 at falde ned fra bommen. Plus jo altså også, at der jo har været et eller andet galt. Hun har jo nok bøjet nogle ben eller sat lidt forkert af, og det... Ui, ja. Det trækker jo altså også. Så tit bliver det altså mere end 0,8, det koster at falde ned. Det var vekselspagat med halv vending. Og slutter af med en rigtig fin.